Så hvad for en tank er vi i nu? Vi er i en bulldog, Walker Bulldog. Og hvad er der så specielt ved den? Der er ikke rigtig noget specielt, ikke andet end let kampvogn. Den er hurtig. Den er meget... lidt. Så... Og ventilator. Jeg ved, om jeg ikke kommer op her. Skal jeg prøve? Det er fedt plads på. Ja, her kigger vi, når det er, nej, det her, okay, så kigger de igennem her, og her sad kanonstyren, og kanonen skulle være der, og sad han der og styrede der, sådan her, og så ved jeg ikke lige, hvad de er til, og så går man op her, om til farmand. Oh. Det bliver ikke så svært for mig, som det gør for far, fordi at... Prøv lige at vende rundt, så kigger jeg for en centur, der holder der. Centuren? Hvad er det? Det er en tank. Medium tank. Den er også rigtig stor. Så... Sådan. Ja, så hvis du tager den nu, så kan du se mig kravle op på en centur. Ja. Okay, nu pauser lige. Nu skal far lave parkour. På en Centurion Mark 5. Centurion Mark 5. Smukt. Så nu skal han til det. Det er så professionelt. Ja. Klar, han sgu godt. Very beautiful cannon. Ja, og så er maskingevær. Det er smukt hernede. Er det smukt dernede? Nu er jeg kravler lidt længere ned. Hvad der er vand her, så skal jeg lige spille kravle ned. Men ja, hvis du lige giver mig, så kan jeg filme det. Okay. Den. Jeg har vandt. Åh, den er grader og nogle minutter. Det må være en rotation på tårnet. Vi åbenbart fik det kun. Jeg ved, om der er noget hul igennem. Nå. Jo, det er der. Det er bare ikke så tydeligt. Lille periskop. HE og AP. Den kender vi jo. Ja. Og til kanonen. Den ene vej. Den er næsten ved at løbe tør for strøm, så det er derfor, det ser sådan ud. Okay. Ikke så meget at se. Der er et par skober der. Jeg vil gerne ind i bunkeren. Is. Is. Sådan. Vil du... Vent. Vil det ikke være en god idé, hvis jeg kommer op først, hva? Ja, jeg skal sidde lidt mere i dem her.
Jeg vil sikkert gerne over i bunkeren. Centur. Det er fornøjet. Fuldstændig samme tårn, som sådan kan nærme. Boom. Kan vi ikke lige hurtigt løbe over i bunkeren? Okay. Nu tager jeg den her med, fordi jeg vil gerne filme. Nu går jeg lige ned. Jeg kom bare lige ned. Vi skal lige over. Det tager kun 2 sek. Vi har sådan en... det ved jeg ikke lige hvad, men jeg skynder mig. Her er de her. Wow, lige lidt der. Oh my god. Er det egentlig bare... Ja. Så kiggede de ud af her. Tror jeg for at holde øje med fjenden. Nu vil jeg gerne ud herfra, fordi jeg var alt for stor til det her pis. Ja, okay. Så er jeg ude. Og nu skal vi over til bunkeren, eller hvad det hedder. Beautiful. Nu tager jeg også den her ting, så jeg ikke lige ved, hvad det er. Jeg tror, det er en bunker. Okay, det ser sådan her ud. Jeg skal bare ned ad trapperne. Puh, der er vand. Meget vand. Jeg tror faktisk ikke, det er meningen, man skal herind. Så jeg går bare lige ud igen. Så, der var også noget lige derovre, men det kan jeg ikke nå at se. Så nu skal jeg nærmest tilbage, fordi at de andre, de er gået. Nej, der står farmand. Hej så.